Her sidder vi dejlig, hva' far? Jamen, jeg tror, det er lige så billigt som dengang. Dengang hvad? Nu skal du bare høre, Harry. Dengang vi mødte hinanden. Kan du lige presse herovre? Ja, det gælder om at slå til, når man får et godt tilbud. Nemlig. Og slår du til i juli, kan du komme ekstra billigt til sommerens oplevelser. For eksempel kan du og to børn under 12 år rejse helt fra Aalborg til København for kun 189 kroner. Køb nu på dsb.dk. DSB Orange.